Hej og velkommen til Kims Kemi, hvor du nu skal se et skuespil, der forestiller en NF3-faglig eksamen. Karoline viser den i 4 billeder, så du kan se 4 meget forskellige præstationer med 4 meget forskellige karakterer. Først -3. Det er en skidt præstation, og det kan du se ved nogle karakteristiske ting, som at eksaminanten læser højt fra sine noter, at hun ikke bruger de figurer, hun er med, og så svarer hun generelt ikke bedre, end man kan gætte. Så laver hun fejl mere, som også kan ødelægge præstationer noget højere op på karakterskalaen. Hun har nemlig fundet nogle ting på nettet, som hun ikke selv forstår, og som ikke passer ind i pensum, men som hun alligevel prøver at sige. Lad os se på det. Hej Karoline, velkommen til. Du går bare i gang. Ja. N-kredsløbet er en betegnelse for de processer, der omsætter kvælstofforbindelser til hinanden. Den består af 3 processer: ammonifikation, nitrifikation og denitrifikation. Det ville være bedre, hvis ikke du læste højt, men brugte figuren i stedet for. Ja, jo, undskyld. Ammonifikation, det er, når der dannes ammonium af detritus. Nitrifikation er... Nu siger du detritus. Det ord har vi ikke brugt i undervisningen. Kan du fortælle, hvad det er? Det ved jeg ikke. Så, men du er ved at fortælle om de her forskellige processer. Kan du sige lidt om dem? Der er en af dem, som kræver anaerobe forhold. Hvad er det for noget? Ammonifikation. Det er ikke ammonifikationen. Udvaskning. Det er heller ikke udvaskning. Denitrifikation. Ja, det er denitrifikationen. Ja, det var ikke så godt. Astrid prøvede ellers at hjælpe Karoline ved at afbryde hende, så hun ikke læste højt og ingen point fik, men det hjalp ikke noget. Og nu er Karoline jo hverken ordblind eller meget nervøs, så er det altså også skidt, hun ikke kan udtale de ord, som man har brugt i undervisningen hele året. Nå, lad os se noget lidt bedre. Her kommer et 0-2, og du kan i hvert fald se, at hun har forberedt sig. Og hun har for eksempel taget nogle figurer med, hvor hun selv har fjernet fagbegreberne, og så får hun point for de ting, som hun siger, og som jo ikke står på figuren. Men hun er svært ved at kombinere den viden, hun har fået, og hun gætter stadigvæk for meget, men lad os se det. Ja, velkommen Karoline. Hej. Du går bare i gang. Ja, jeg vil starte med at afstemme en reaktion med den her med MgNO3 2, og den bliver så til Mg og NO3, og det er Mg plus, og så er det NO3 minus. Ja, og så så vil jeg så er der N-kredsløbet, og det er en betegnelse for de processer, hvor sådan kvælstofforbindelser bliver omdannet til hinanden. Og der er 3 processer der i. Der er ammonifikation, og så er der nitrifikation, og så er der denitrifikation. Og ammonifikation, det er når der dannes ammonium, så NH4 minus, og det ved nitrifikation, det bliver så til nitrat minus. Og nitrat, det kan så også udvaskes til åer, eller det kan nedsive til grundvandet, eller så kan det denitrificeres til dinitrogen. Okay, prøv at kigge på ladningerne en gang til, Karoline. Den er minus nitrat, det er minus. En af de her processer kan forløbe under anaerobe forhold. Hvad er det for en? Ammonifikation. Denitrifikation. Det er denitrifikationen, det er rigtigt. Hvilken jordbundstype siver det der nitrat hurtigst ned igen? Kan du give mig det spørgsmål på en anden måde? Ja. Hvordan er kornstørrelsen i den jord, hvor nitraten siver hurtigst igen? Den er lille. Den er stor. Ja. Er de relativt
ens i størrelse, eller er de forskellige i størrelse? De er relativt ens. Okay. Tak. Ja, det var bedre. Hun laver stadigvæk en del fejl, især i de kemiske formler, så det bliver ikke super højt, men hun er bestået på basal viden. Så skal du se et 7-tal. Faktisk i et 7-tal i den gode ende, men det, der er karakteristisk for 7-tallet, det er, at hun er forholdsvis velforberedt og har overordnet en fin forståelse, også for sammenhængen imellem fagene. Men der er stadig en del ting, der mangler, og hun laver stadigvæk for mange fejl. Hej Karoline, velkommen. Hej. Du går bare i gang. Ja, jeg vil starte med at afstemme et reaktionsskema for magnesiumnitrat, som er MgNO3 2, og den er fast tilstandsform. Og den bliver så til magnesium med en 2+ ladning, som er i AQ, altså opløselig, og så til nitrat NO3-, som også er opløselig, og så skal der være 2 af dem, for at ladningen er balanceret. Kunne du lave reaktionen for ammoniumnitrat også? Jeg kan prøve. Ja. Det er så NH4NO3 2, og den er så også fast tilstandsform, og den bliver så til NH4 plus, og så og til nitrat, og den er der så 2 af, og den er de er så også i Vi er på vej, så. Kunne du bare... Så er der N-kredsløbet, det er en betegnelse for de processer, det kredsløb, hvor kvælstof eller nitrogen, de omsættes til hinanden i sådan et kredsløb. Og der er 3 processer deri, der er ammonifikation, så er der nitrifikation, og så er der denitrifikation. Og ammonifikation, det er når ammonium det bliver lavet, eller når dødt organisk materiale det bliver lavet til ammonium, altså NH4+, og det kan så nitrificeres til nitrat NO3- gennem en aerob proces, det vil sige, at der er O2 med i den. Og det her ammonium, det kan så også nedsive til grundvandet eller udvaskes til søer og åer. Er det ammonium? Kan det nedsive? Er det altså nitrat? Nitrat kan godt. Hvorfor er der den forskel, at ammonium ikke kan, men nitrat godt kan? Pas. Denitrifikation, det er så, når nitrat det denitrificeres til N2, altså dinitrogen eller frit kvælstof, og det er en anaerob proces, det vil sige, at den er altså uden O2. Det er rigtigt. Hvad er det for nogle jordtyper, hvor den her nitrat nemmest kan sive ned? Det er sandjord. Ja, det er rigtigt. Hvorfor lige sandjord? Det er fordi, der er mere hulrum. Mere eller hulrum? At de er større. Ja, det er derfor, ja. Godt. Se, det var meget bedre. Karoline følger Astrids tankegang og kan skrive et reaktionsskema op som sådan en slags parallel problemstilling og gør det kun med små fejl. Nu skal du se et vaskeægte 12-tal. Karoline fremlægger selv stoffet, ikke fordi hun siger super meget mere, end hun sagde til 7-tallet, men hun siger det mere præcist. Hun siger det selv, og hun gør forklaringerne færdige selv. Hun laver også nogle fejl, men dem retter hun selv, og så gør det jo ikke noget. Hej Karoline, velkommen til. Ja. Du er velkommen til at gå i gang. Ja, selvfølgelig. Jeg vil starte med et reaktionsskema for en opløsningsreaktion. Har I en, I gerne vil se? Eller... Du kunne tage magnesiumnitrat. Ja. Magnesiumnitrat, det er så MgNO3 2, og det er i fast tilstandsform. Og den bliver så til Mg magnesium 2+, fordi den står i anden hovedgruppe. Ja. Og den er i opløselig i vand, opløselig tilstandsform. Det er jo en opløsningsreaktion. Og så bliver den også til nitrat, som er NO3-, også i opløselig tilstandsform. Og så er vi lige nødt til at sætte en koefficient på her for nitrat, for at ladningen den er balanceret på begge sider. Ja, det er rigtig fint.
Og så har du sådan en her med. Ja, det var for at tale om N-kredsløbet. N-kredsløbet, det er betegnelsen for den proces, hvor nitrogen i naturen bliver omsat til de forskellige dele af den. Der er 3 sådan overordnede processer deri. Der er ammonifikation, og så er der nitrifikation, og så er der denitrifikation. Og ammonifikation, det er når dødt organisk materiale, det bliver omsat til ammonium, eller NH4+. Og det oxideres så til nitrat, det vil sige, at den foregår som en aerob proces, altså der indgår det minus. Undskyld. NO3-. Den er så en proces, hvor der er O2 i den. Og nitrat, det kan så nedsive til grundvandet, eller det kan udvaskes til søer og åer, eller så kan det være en del af en denitrifikation, som er en reduktion af det her nitrat, hvor det så bliver til N2, altså dinitrogen, frit kvælstof, hvad man nu vil kalde det. Ja. Hvad er det for nogle jordbundstyper, hvor den der nedsivning foregår? Det vil være i velsorteret sandjord, fordi der er hulrummene størst, og der er mindst modstand, og det er noget, hvor man vil se det mest i Jylland, og specifikt Vestjylland. Ja. Ja.